Lad os se i dag. Der sker noget ganske særligt ude. Prøv lige at fortælle, hvad der sker. Ja, jamen altså det, der er tilfældet, det er, at vi har 80 års jubilæum. Så det betyder, at vi er jo en forening fra 1944. Så det er jo en del år på banen, vi har efterhånden. Og det er jo så det, vi prøver at fejre i dag, både med en jubilæumstræning, en reception, og så til sidst en fest for alle vores voksne medlemmer. Og I startede her kl. 10 til formiddag. Hvad er der sket? Jamen altså det, vi startede med, det var, at vi havde en jubilæumstræning fra 10 til 11.30, hvor at, vi havde omkring 20 deltagere inde på måtten. Og så var Peter Tind fra Kulturidrætsudvalget også lige forbi og holdt en tale, hvor han også lige roste alle vores fantastiske frivillige, der er med til at bære det her i dagligdagen. Og 80 år, det er jo mange år på banen. Hvis man lige spoler tiden tilbage, hvordan var judoklubben for 80 år siden? Jamen altså man kan sige, at man startede jo selvfølgelig nogle helt andre faciliteter end det, vi har i dag. Og det var jo under krigen, så den nærmere historik, den kender jeg ikke, men det kunne være sjovt at undersøge det i fremtiden. Men det kan jo måske hænge sammen med, at Danmark også var besat på det tidspunkt, at man måske skulle finde et sted, hvor man skulle kunne snakke om tingene. Og i dag, der kommer alle medlemmer, dem som har været medlem af klubben. Jamen det er lige præcis det, vi har både vores æresmedlemmer, som jo har været en del af foreningen i 40, 50, 60 år efterhånden. Og så har vi jo vores alle menige medlemmer og bestyrelsesmedlemmer og det, som også kommer forbi. Så det er hele skaren, vi får, og også forældre, som også er en vigtig del af vores foreningsarbejde. Og hvad er jiu-jitsu for en størrelse, hvis man lige skal runde det? Ja, altså vores traditionelle sportsgren, de kommer jo fra Japan af. Judo har jo været en gammel traditionel sportsgren sammen med jiu-jitsu, som også er en selvforsvarsdisciplin fra Japan af. Så det er en, der vi har vores ophav fra. Og så kan man så sige, at det har undergået nogle ændringer igennem tiden, hvor det også har skulle tilpasse sig til det europæiske kontinent. Man kan sige, at jiu-jitsu, det er jo en selvforsvarsdisciplin, hvor man lærer at forsvare sig selv, og det kan egentlig dyrkes af alle. Og så udover det, så har vi også judo, som er også en olympisk kampsport, hvor man kan lære at kaste hinanden, og så har vi også brasiliansk jiu-jitsu, hvor man også lærer en masse forskellige måder at forsvare sig selv på, og det er også en konkurrencesport, så vi har lidt af hvert. Og så er der jo visse regler. Man må ikke bruge kampsporten ude i det virkelige liv. Det er jo omfattet af straffeloven, paragraf 13 omkring nødværge. Så man må bruge det, hvis det er nødvendigt, og det skal være proportionelt. Så det er jo det, vi skal se ind i, og det er også det, vi skal lære vores medlemmer. Det er, at det ikke er noget, man går ned og bruger i byen. Og heldigvis for det, så har vi ikke sager, hvor det har været tilfældet. Det er fornuftige medlemmer, vi har, så det vil jeg gerne sende ros videre til vores medlemmer omkring. Og har I altid lagt her på Vesterbrogade? Nørrebrogade? Nej, det har vi ikke. Vi har ligget her siden 2019. Vi lå i Fredericia Idrætscenter inden da, faktisk siden centers åbning i 1969, og så 50 år frem lige præcis. Og så rykkede vi så herned for cirka 5 år siden i 2019, og så har vi ligget her lige siden. Og hvis man lige skal se 10 år frem, hvor har vi judoklubben henne af der? Ja, altså vi har jo selvfølgelig en drøm, det er der ikke nogen tvivl om, og der har også været snakket meget om det, og jeg ser da gerne, at vi en dag vender tilbage til idrætscenteret, men timingen skal jo være den rigtige, og vi skal jo sikre, at der er råd til at lave en ombygning af eventuelt eksisterende eller en tilbygning af idrætscenteret. Det er nok det, der skal til for, at vi ligesom også kan rummes i forhold til, hvor meget plads vi har behov for. Men drømmen lever. Og hvordan er interessen for at være medlem af jeres klub? Jamen altså, den har jo været støt stigende. Det er der ingen tvivl om. Vi har haft kæmpestor medlemsfremgang på det seneste. Og ja, i dag der har vi cirka omkring de her 300 medlemmer. Det var det, vi rapporterede ind sidste år.